Jamen tak for det, Connie. Du kan bare komme med papir, så skal jeg nok skrive under. Kære gæster, kære bestyrelse og ikke mindst kære medarbejdere og studerende. Anolis aquaticus. Jeg har altid drømt om at starte en tale på den måde. Men Anolis aquaticus, det er et lille krybdyr, som holder til i Mellemamerika. Det lever fortrinsvis på land, men når der er rovdyr på færde, så springer anolen hurtigt ned under vandet. Når den kommer derned, så åbenbares noget helt specielt, som I kan se her bag ved mig. Anolen har nemlig udviklet en lille luftboble på hovedet, så den kan trække vejret under vand. Men på et tidspunkt slipper ilten op, og anolen må tilbage til overfladen, hvor den igen kan trække vejret frit. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg føler altså et vis skæbnefællesskab med vores lille firebenede ven. Jeg ved i hvert fald, at de fleste af os, vi tog en endog rigtig dyb indånding, da coronaen den pressede os væk fra campus. På rekordtid, der var vi nødt til at tilpasse os. Mens coronarovdyret luskede rundt i landet, så skulle vi forske og studere i helt nye omgivelser. I starten, der var der flere spørgsmål, end der var svar. Men lidt efter lidt, så stod det klart, at vi billedligt talt godt kunne trække vejret under vand. Vores digitale luftboble var ikke optimal, men den fungerede dog. Vi underviste, og vi blev undervist. Vi forskede, studerede, tog os af den daglige drift så godt, som vi nu kunne. Men fællesskabet, fællesskabet på campus, det var ikke det samme. Det fællesskab har vi heldigvis fået igen. Vi er tilbage på landjorden. Vi kan trække vejret frit, og vi kan se og høre medarbejdere og studerende indtage universitetet igen. Og hold da op, hvor er det fantastisk. Ikke mindst på en dag som i dag, hvor vi fejrer universitetet, og hvor de studerende de dyrker idræt og fester i vores smukke park lige udenfor. Men nedlukningen gav også værdifulde erfaringer. Den viste os, hvor hurtigt vi kan tilpasse os, og hvor langt vi er nået med digitaliseringen. Fra den ene dag til den anden, så bliver vi jo helt afhængige af teknologien. Og det lykkedes. Boblen, den holdt. Vi havde hovedet under vand, men universitetet blev ved med at trække vejret. Og vær nu ikke i tvivl. Det er alene vores utrolig dygtige, administrative, tekniske og videnskabelige medarbejderes og vores fantastiske studerendes fortjeneste. De fortjener vores dybeste respekt. De fortjener vores dybfølte anerkendelse. I sandhed tak. Det er jer, der er bærer af universitetets ånd og dets vilje. Tak for indsatsen. Jeg vil også gerne benytte lejligheden til at takke vores bestyrelse for et rigtig glimrende samarbejde i året, der gik. Det har været en udsøgt fornøjelse. Og en særlig tak til vores bestyrelsesformand, Conny Hedegaard, for din opbakning og dit stærke engagement i universitetets forhold og også vores indre liv. Tak for det. Under coronanedlukningen så vi samtidig universiteternes betydning for samfundet udfoldet i fuld flor. Vi så videnskaben anvise en vej ud af pandemien. Vi så forskere sobert og utrætteligt oplyse befolkningen dag efter dag, og vi så nogle af universitetets eksperter agere sparringspartnere for landets beslutningstagere. Det er blot ét eksempel på universiteternes vigtige rolle. Samfundet efterspørger viden i stadig stigende grad. Den viden skal vi levere, og det gør vi. Vi udklækker dygtige dimittenter, der er internationalt konkurrencedygtige. Og vi indgår tætte samarbejder med erhvervsliv og offentlig sektor. Vi leverer forskningsbaseret rådgivning, og stadig flere af vores forskere og studerende springer ud som iværksættere. Samfundet efterspørger viden, løsninger og initiativ, og vi leverer. Men vi skal ikke kun reagere på omverdens efterspørgsel. Vores dimittenter skal mere end det. Vores dimittenter skal være med til at skabe fremtidens samfund. Vi skal bidrage med løsninger til de store samfundsudfordringer. Og den grønne omstilling, for nu bare at tage et eksempel. Den grønne omstilling, den kommer altså ikke af sig selv, blot fordi vi får flere håndværkere. Den kræver en massiv forsknings- og uddannelsesindsats for at nå mål. Og den kræver, at vi er villige til at investere i fremtiden.
Man kan ikke spare sig til den grønne omstilling. Jeg finder det derfor helt ærligt uforståeligt, at regeringens finanslovsforslag lægger op til at fortsætte de årlige 2% besparelser på myndighedskontrakterne. Disse kontrakter finansierer jo netop nogle af de forskningsmiljøer, der er helt afgørende for at arbejde videre med at finde grønne løsninger. Der er tværtimod brug for et ganske væsentligt løft. Man kan øvrigt heller ikke bespare sig til højere kvalitet i uddannelser, der allerede er underfinansieret. Jeg forstår derfor heller ikke, at det såkaldte taxameterløft på uddannelserne i samfundsvidenskab og humaniora står til at bortfalde fra 2023. Opfordringen er herfra, se at få skabt ro omkring disse uddannelser. Så et lille opråb til politikere og ministerier. Hold af jeres universiteter. Vi er en del af jeres fremtid. Vi er en del af landets fremtid. Universiteterne spiller en særdeles vigtig rolle for samfundet. Og så lad os lige huske på, hvorfor det nu også er tilfældet. Det er ikke vores evne til at parere ordre. Hånden på hjertet, det er ikke vores kernekompetence. Nej, vores afgørende styrke, den ligger i selve universitetets fundament. Vores insisteren på, at universitetsuddannelse også er dannelse. Vores insisteren på kritisk stillingtagen og nysgerrighed. Også når den leder os i retning af svar på spørgsmål, som ingen har stillet endnu. Det fundament holder vi fast i. Også selvom vi påtager os flere konkrete opgaver for samfundet, og også selvom den politiske detaljstyring stadig tager til. Detaljstyring har vi senest set med den nylige politiske aftale om udflytninger af uddannelser i hele landet, hvor regionalpolitik og uddannelsespolitik bliver godt og grundigt blandet sammen. I øvrigt uden at rådføre sig med os. Der er heller ingen, der har spurgt de unge, hvad deres præferencer er. De betragtes tilsyneladende som nyttige samfundssoldater, der kan flyttes rundt i et regionalt strategospil. Men faktum er, at et meget stort folketingsflertal står bag beslutningen. Og vi går selvfølgelig loyalt ind i dialogen med politikerne, de øvrige uddannelsesinstitutioner og kommunerne for at implementere aftalen. Vi erkender vores ansvar. Men jeg vil tillade mig at fastholde, at politikerne anvender det helt forkerte værktøj til at løfte områderne uden for de store byer. Det drejer sig ikke om, hvor man bor under uddannelsen. Det drejer sig om, hvor man vælger at bosætte sig og hvor man finder job. Og tag endelig ikke fejl. Aarhus Universitet bidrager allerede på mange forskellige måder til at løfte hele landet. Også uden for de store byer. Vi har i de senere år øget samarbejde med kommunerne og deres erhvervsråd, især for at sikre tilgangen af akademisk arbejdskraft i hele Region Midtjylland. Langt de fleste af vores dimittenter finder allerede nu blivende beskæftigelse uden for Aarhus Kommune og nabokommunerne. Vi samarbejder blandt andet om forskning, innovation, projektorienteret forløb, karrieredage, case competitions osv. En lang række initiativer. Flertallet af vores studerendes praktikaftaler og erhvervsspecialer bliver gennemført med partnere, også uden for Aarhus Kommune. Og det er en indsats, som vi vil forstærke yderligere i de år, som kommer. Universitetet er groet ud af Aarhus by, og det fundament det bygger vi stolt videre på, i et stadig tættere samarbejde med byen og dens erhvervsliv. Og her skylder vi borgmester Jakob Bundsgaard og resten af byrådet en meget stor tak for at skabe rammerne omkring Danmarks bedste studieby, hvor 25% af befolkningen er mellem 21 og 30 år. Men vi kigger altså også ud over kommunegrænsen. Vi tager medansvar for vores region, såvel som for resten af landet, og vi bidrager intensivt til den globale videnøkonomi. Nogle af universitetets forskere og forskningsfelter har mødt markant kritik fra politisk hold i den senere tid. Og det er måske på passende her at slå helt fast. Kritik er uløseligt forbundet med universitetet. Et universitet er ikke et beskyttet værksted, hvor man kan skærme sig mod idéer og synspunkter, man ikke bryder sig om. Man må tage den åbne debat, og man må gøre det i en respektfuld tone. Vi skal have brede skuldre, når vi bliver kritiseret, og vi skal respondere sagligt og fagligt. Men vi må også forvente, at kritikken er saglig.
at den holder fokus på sagen og ikke går på personen, og at forskningsfriheden respekteres. Vi er ude på et skråplan, når medlemmer af Folketinget træder frem med lægmandskritik af navngivende forskeres arbejde og forskningsfelt, en kritik, det er umuligt for forskerne at respondere ligeværdigt på. Derfor glæder det mig, at vores nye minister Jesper Petersen på et nyligt samråd udtalte følgende, citat: "Vi skal ikke fra politisk side gøre os til dommer over enkelte forskningsfelter, videnskabelige metoder osv. Jeg vil også gerne sige, at jeg ikke mener, der er grundlag for fra politisk side at hænge enkelte forskere ud med navns nævnelse." Citat slut. Bravo! Tak til vores minister for klar tale. Det handler om forskningsfrihed, men det handler også om at opføre sig respektfuldt over for forskerne og deres arbejde med viden. Kritik kan være usaglig, men for det meste så er den både konstruktiv og livgivende. Den kan give ild til vores debatter, den kan udvikle vores faglige discipliner. Og hvis der er noget, vi har lært igennem det sidste halvandet år, så er det, at selvom vi godt kan overleve en tid neddykket som Anolis aquaticus, så har vi stadigvæk brug for ilt. Vi har brug for masser af ilt. Og semesterstarten i år, den har været helt speciel, og luften den har været mættet med livgivende ilt. Slut august, begyndelsen af september, det er juletid på universitetet, det er årets højdepunkt. Det er et privilegium at modtage de nye studerende og opleve deres intense glæde og se forventningen i deres øjne. Mærke ungdomslivet for fuld udblæsning, og måske også huske tilbage på vores egen studietid. En tid, der om nogen har været med til at forme og udfordre os. En tid med masser af gode minder og venskaber for livet. En gave for livet. Tro mig, Aarhus med det smukke campuser i Emdrup, Herning og her i Aarhus, jamen det er et stærkt vanedannende sted. Og det bliver endnu bedre. Inden for de næste år begynder vi for alvor at indtage universitetsbyen, der skyder frem på den tidligere kommunehospitals grund lige over for universitetsparken. De gule bygninger står helt klar til at byde de røde bygninger på den anden side af Nørrebrogade indenfor til dans på en fantastisk fælles campus i hjertet af Aarhus. Så tag en dyb indånding, få ild i lungerne og nyd, at I er tilbage på campus. Tillykke til os alle. Tillykke til Aarhus Universitet, Danmarks internationale campusuniversitet. Nu har jeg den store fornøjelse at give ordet videre til årets studentertale, Maja Lermark-Sjøen. Tak for opmærksomheden.